fantastisk oplevelse at køre over her. Se så spredende i forhold til bro. Så hvis der skal ske en evakuering herude, så skal man lege gecko. Det er ikke meget plads. Ja, i stedet der er også en 3-5 km time. Og en lille mindre bane, om den stadig tjener sig aktiv, det vides jeg ikke. Yo, what's up, man?